Jeg er ved at være i mål med den her begynderjakke fra Petit Knit. Jeg mangler faktisk bare at få den monteret her under ærmet. Jeg har den med retsiden udad, og når jeg skal montere, så er det også med retsiden mod mig her. Og først så skal vi altså lige kigge rigtig godt på vores arbejde, fordi hvis vi kigger på sådan noget retstrik her, så har vi jo sådan nogle riller liggende. Og hvis vi så kigger på sådan en rille, så har den nogle buer, der vender nedad, som den her gør, og ved siden af har den en bue, der vender opad, og en bue, der vender nedad og opad. Og vi skal altså skiftesvis sy i en bue, der vender opad, og en, der vender nedad. Og jeg vil gerne så langt ud mod kanten som overhovedet muligt, så jeg skal lige sidde og kigge lidt på mit arbejde og se, hvad jeg kan få fat i. Så hvis jeg kigger herover, så har jeg her en bue, der vender opad i den her rille, og ved siden af den, der har jeg faktisk en bue, der vender nedad, helt herude i kanten. Så hvis jeg gerne vil sy i den her, der vender nedad helt herude, så skal jeg altså finde den yderste herover, jeg kan få fat i, der vender opad. Så det vil altså være, skal jeg lige have fat i den, denne her. Så jeg vil sy i buer heroverfra, der vender nedad, og buer, der vender opad herover. Nu har jeg været sådan en smart type, der har lavet en lang ende hænge her fra jeg lukkede af, som jeg normalt vil bruge til at sy med, men det kan være, at du ikke har gjort det, så jeg sætter lige nyt garn på min nål her. Nu har jeg sat nyt garn på min nål her, og så skal jeg altså til at sy her fra rille til rille. Og jeg besluttede mig jo for at sy i en bue, der vender nedad herover, og en bue, der vender opad her. Så jeg vil starte med at sætte mit garn til i den side, hvor at jeg besluttede mig for at sy i buer, der vender nedad, altså herover. Og den allernederste rille, vi har her, det er jo også der, hvor vi har lukket af. Så der skal du altså ikke blive ked af det, hvis du ikke lige kan få øje på, hvad der vender op og ned, fordi det er lidt svært, når vi også har lukket masker af. Men jeg starter altså herover og skal finde en bue, der vender nedad, og det er svært her, hvor jeg har lukket af. Og jeg har en, der vender opad der, så jeg tager fat herude ved siden af den. Og så trækker jeg bare til og efterlader en ende, der er lang nok til, at jeg kan hæfte den. Og så hopper jeg over i den nederste rille herover og finder en bue, der vender opad. Og der har jeg en her. Sådan der. Så bliver det altså nemmere fra nu af. Så skal jeg tilbage herover til mine buer, der vender nedad. Og det er jo så den næste rille. Jeg har lige syet i den nederste. Så nu skal jeg kigge på den her rille og finde den yderste bue, der vender nedad. Jeg har den der vender opad. Så denne her ude ved siden af er den, der vender nedad. Man kan se det, når jeg tager fat i den her. Sådan der. Og så skal jeg over på den anden side i anden rille og finde en bue, der vender opad. Og den ligger altså her. Nu får jeg lige viklet min ende ind her. Sådan der. Og lige nu der er der ikke fare for, at jeg kommer til at stramme for meget, fordi den her den sidder løst i. Men man skal selvfølgelig passe på, hvor meget man strammer, fordi vi jo syr sting frem og tilbage her. Så hvis man får gjort det helt vildt stramt, så vil det også blive ikke særlig elastisk. Men nu har jeg syet i anden bue, så jeg går videre til tredje bue, og jeg har en, der vender opad her. Så den herude er altså den, der lidt vender nedad. Og tredje rille herover 1, 2, 3 og en bue, der vender opad. Sådan der. Og sådan syr jeg altså fra rille til rille. Jeg kan se nu, at jeg lige har syet i den her rille, så er det altså den næste, jeg skal have fat i. En bue, der vender nedad. Jeg har den, der vender opad her. Så den her ved siden af vender nedad. Og trækker til. Og
til den anden side, og nu kan jeg se her, at jeg har lige været i den her rille, der ligger her, så jeg skal i den rille, der ligger herop, og have fat i buen, der vender opad. Sådan der. Og I kan se nu, hvor pænt det bliver, når vi syr det på den her måde. Retur til buerne, der vender nedad. Det har jeg fat i en her. Den der ende, den bliver ved med at drille mig. Sådan der. Og en bue, der vender opad på den anden side. Og I kan se, at jeg har lige syet i den her rille. Jeg skal op i den næste, og buen, der vender opad. Og så kan vi se her, at jeg lige har syet i den her rille, der ligger her. Så jeg skal op til den her, og finde buen, der vender nedad. Og sådan fortsætter jeg altså med at sy i de her række for række. En bue, der vender nedad, og en bue, der vender opad. Nu har jeg syet i alle riller, fra en bue, der vendte nedad, til en bue, der vendte opad, hele vejen op her af mit ærme. Det ser altså sådan her ud nu på retsiden, og på vrangsiden har jeg en meget lille kant her, fordi jeg gjorde mig umage med at sy så yderligt, som jeg overhovedet kunne i mit arbejde. Og så har vi altså det her hul tilbage. Og sådan nogle huller her, det er der ikke meget klogt at sige om. Jeg vil gerne vise, hvordan jeg gør. Jeg tager lige nålen om på vrangsiden her. Og så kigger vi lige på det her hul. Tråden her, den sidder jo sådan i midten, fordi det er i midten af ærmet, vi har lukket af. Så jeg lægger lige stykkerne sammen her, sådan her. Og så syr jeg simpelthen bare fra den ene side til den anden side. Og den her vil gerne høre til her omkring, så der går jeg under. Nu går jeg under 2 tråde her, fordi min kant er lidt løs her. Sådan der. Strammer det til. Og ved siden af her går jeg op under 2 tråde. Og så gør jeg bare det samme her på den anden side. Og her der er den lidt mere fast, så der går jeg under 1 tråd. Sådan der. Og under en tråd her ved siden af. Og under en tråd her nedenunder. Det blev til 2. Og det er det, jeg mener. Altså, vi skal bare have lukket det her hul. Der er ikke nogen magisk formel på det. Det er bare at sy frem og tilbage. Jeg kommer ud her. Og går under 2 tråde her. Og op under en tråd herop. Sådan der. Under noget her ved siden af. Det bliver til 2. Og under en tråd hernede. Op under en tråd ved siden af den, jeg er under her. Så går jeg op her ved siden af. Og op i en tråd herop. Og sådan får jeg altså lukket det her hul til. Vi kan lige prøve at se det fra retsiden af og se om det er blevet fint. Og det er altså endt sådan her. Og nu har vi så det problem, fordi vores tråd kom i midten, det er, at vi har stadigvæk et halvt hul tilbage herover. Så der går jeg altså ind, og jeg bare lige sådan forsigtigt syr på tværs her, under de helt yderste tråde her. Sådan der. Sådan så jeg får mit garn med hen. Pas på, at jeg ikke får strammet for meget. Sådan så at jeg kan sy den anden halvdel sammen her også. Så der går jeg igen under en tråd og op under en tråd eller 2 ved siden af, og på den anden side her under en tråd, tilbage under en anden tråd, og under en tråd herover.
op under en anden, og op i mit arbejde herop. Så nåede jeg hen til enden her i den anden side også, og hvis vi kigger på det fra ret siden af, så er det altså endt sådan her. Nu skal jeg have gjort præcis det samme på det andet ærme, og så mangler jeg sådan set bare at hæfte ender og sy knapper i. Og jeg vil sige, når du er færdig med den her montering, så er du altså ikke begynderstrikker mere, så er du pro-strikker.